Jeg vil gerne bevise, hvordan man finder A og B for en lineær sammenhæng. Vi skal isolere A, og for at finde A kan man benytte sig af formlen A lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og det kræver, at man kender to punkter på en ret linje. Bevis for denne sætning er, at vi ved, at koordinaterne eller punkterne x1 og y1 og x2 og y2 ligger på en linje. Derved gælder også, at y1 er lige med ax1 plus b, og y2 lige med ax2. Derved må ligningen også være sand. Som kommer til at hedde A